til minde for de 158 journalister, som har dedikeret deres liv til at formidle de horrible nyheder videre til resten af verden, som også har mistet deres liv på retfærdig vis. Vi står samlet i dag til minde for de nu 30.000 liv, der er mistet i Israels umenneskelige angreb på civile. Vi står samlet i dag for at symbolisere farens stemme, der måtte samle sine myrdede børns kropsdele i plastikposer. Vi står sammen i dag for at symbolisere morens stemme, der mistede sin nyfødte baby, som hun kæmpede flere år om at blive gravid for at få. Vi her i dag symboliserer bedstefarens stemme, der mistede sjælen af hans sjæl. Vi er deres stemme, den stemme, som alle mennesker bør have ret til. På nær palæstinenser har sin ret. Vi er ikke i tvivl om, hvad vi står her for i dag, er vi? Nej. Vi står samlet i dag for et frit Palæstina. I dag, i morgen